Det er målsætningen. Og hvis... Ej, der er en ko! Der er en ko! Ned med den! Ned med den! Ned med den! Jeg ramte den en gang! Jeg ramte den ikke flere gange. Ew. Ej, Ej ja, nu kommer jeg til at fokusere på koen. Ej, jeg er færdig. Det er den målsætning. Den er færdig nu. Hallo allesammen og velkommen tilbage til endnu et custom map. Og i dag fandt jeg et map, som jeg synes lød super sjovt. Fordi, at jeg har jo kæmpet mod elgen et par gange. Og ikke bare en normal el, men en mandin af slagsen. Og så i dag fandt jeg et map, hvor vi skal kæmpe mod et andet dyr. Vi skal kæmpe mod grisene. Og vi skal jo snart ind og spille mandighedskonkurrencen inde på prison serveren, så jeg tænkte, det går nok ikke mod en el, vi skal prøve at kæmpe mod nu. Men hvis der vi kan få lidt opvarmning mod en gris, så kan vi sikkert også godt slå elgen. Bare umiddelbart det, jeg tænkte. Så vi skal spille et map i dag, hvor jeg skal spille mod en masse grise. Det er mig mod grisene, og vi skal se, hvem der vinder. Jeg håber, det bliver mig. <laughs> og vi starter herinde. Der er tre forskellige game modes, så vidt jeg har forstået. Og det første, det er det her pick shootout, som vi skal prøve at spille. Så vi hopper bare direkte ind i det. Oj, jeg kan se, at jeg har en sniper. Sådan, der er en gris der. Oj, okay, man skal ikke zoome. Man skal skyde den gris der. Kom nu, dø! Nej. Kom nu. Nej! Jeg rammer den ikke. Det er rigtig uheldigt, det her. De, de skal ikke have lov til at vinde allerede nu. Kom, ej, please, jeg skal ramme den første. Kom nu. Okay, man kan bare spamme den. Okay, den første rammer vi ikke. Godt. jeg har tabt. Fint, de grise, de var umiddelbart bedre, end de havde regnet med. Det, det var, da, en, det var da en rigtig dårlig start, det der. Ja, ja godt. Det, det, prøver vi lige igen. Det lader sig lige som om, det ikke skete. Prøver vi lige igen, en gang til. Så skal vi se, jeg tror, jeg skal sigte langt før, de kommer her. Nu står vi bare og sigter her. Og så regner vi med at ramme den. Kom nu, så er ja, så død den. Okay, man skal ramme et par gange, umiddelbart. Den der op, den er også færdig. Bum, der ramte vi den en gang. Kan du blive til bacon? Kan du blive sådan der, ned med den. Okay, der er også en her. Åh, der er en helt hernede. Ej, nej, nej, jeg skal ikke dø på hvad I ved igen. Det kommer simpelthen ikke til at ske. Sådan der. Og så den her også. Ned med den. Nej, kom nu, kom nu, kom nu. Nej, nej igen. Godt. Vi spiller Spawn Edition. Special Spawn Edition. Den er bedre. <laughs> Ej. Hvor, hva, hvorfor er de så gode, de her gris? Alien, det han var meget nemmere. Ej, kom nu. Man skal også ramme dem mere end én en gang. Det synes jeg altså ikke er sjovt. Der kunne han altså godt. De har åbenbart tre liv eller sådan et eller andet. Okay, jeg skal bare lige blive bedre til at bare spam klik Okay, vi spammer mig bare herover, så burde jeg ramme den sådan der Og så den her nede Så løber lige ind i min skud, sådan der jeg Tager den næste, ej jeg kan ikke. okay jeg bliver bedre til det her Nej, nej, det gør jeg ikke, det gør jeg virkelig ikke Det gør jeg, nej, okay. Sådan der, alle gode gange tre De andre, det var bare ren warm up for lige at give grisene en chance Nu, til gengæld, nu tager vi det seriøst Ej for sagde den så dø dog, gris Det er faktisk utrolig svært det her Ja, nej, jeg når det ikke. Jeg dør igen på Wavid, tror jeg. Ej, men hvorfor skal de heller ikke have et skud? Godt, vi prøver en af de andre spil og håber på, at det er bedre. Og, og nemmere. Og så kan vi tage tilbage og prøve det andet lige om lidt. Gale, var er det svært det der. Kan jeg holde den i bund? Jeg tror ikke, jeg kan holde den i bund. Prøver vi det her i stedet for. Hide and go pick. Det har vi styr på. Det er lige os. Vi er i en labyrint. Vi skal ud og finde en gris. Jeg kan ikke op. Bum, det her er meget med os. Et eller andet sted i den labyrint gemmer sig en gris. Den skal vi finde. Ej, hvor så, jeg vandt. Så, øj, man får penge. Nej. Nå, så kan jeg sikkert bruge de her, vi prøver igen. Fordi så kan jeg sikkert bruge de her penge til at købe bedre våben forhåbentlig. Jeg håber virkelig, at jeg kan købe bedre våben ud i det der andet noget. Der er en gris mere. Bum. Kom nu. Nej, så, nej, nu kommer jeg kommer til at spille igen. <laughs> vi, vi, tager en, <laughs> lige et spil mere. Det er da intet problem. Jeg er blevet mistet til at finde den gris. Står den samme sted? Det tror jeg ikke, den gør. Jeg tror, det er... Nej, nu er stedet hver eneste gang. Jeg tror også labyrinten den er også anderledes for hver gang Så vidt jeg lige de har forstået Nu skal vi se, det er ikke den her vej, okay vi prøver lige at holde til venstre, hele vejen Så håber vi på at vi lige kan finde den Se, har jeg været her før? Jeg føler at jeg har været her før Oh nej, ikke at gå i ring, jeg håber ikke at jeg kan gå i ring Der, bang, gris, fandt den igen, sådan der, jeg har fandt penge Okay, så prøver vi lige at se om jeg kan bruge de der penge til et eller andet Det er jeg ret sikker på at jeg kan, der er nemlig sådan en shop et eller andet sted, den er herovre, bum Custom bullets, det er lige mig hvad er de andre her? Det er bare spændende Shop Ja, det er mig Oi, Hej, Mister Shopfyr væk, væk, okay Nå, så skal man Okay, så man kan se hernede i bunden Nede i chatten, hvad der jeg har Så jeg har jeg, jeg har 433 dollars, ikke? Jeg skal bruge 1000 dollars For at have råd til at købe sådan et rapid fire Så jeg bare kan holde den i bund Så jeg bare kan skyde Og gå helt amok Okay, så det skal vi lige have tjent op Så vi skal lige have tjent, øh, tjent de penge der det er fint nok, vi, så spiller vi ikke det her spil, for der tjener vi ikke nogen penge. <laughs> vi går her og spiller et af de her spil. Så lad os lige prøve det andet der. Så i stedet for det der, hvor vi skal finde grisen, det kan vi godt være, at vi spiller det, hvis det er det her også er svært. Men ellers så tager vi det med. Så prøver vi lige det her. Okay, lad os prøve at spille. Boom, play. Okay, så vi skal, vi skal dræbe alle grisene. Ah, der er en gris derop. Okay, skal vi se. Så skyder vi. Nej, jeg skal skyde lidt lavere. Det er simpelthen en masse grise, der har angrebet ham her farm. Det synes jeg også er irriterende. Og nu skal jeg simpelthen ud og skyde dem. Alle sammen. Så kan jeg se, hvor går I mig? jeg gemmer jeg hen af, små gris? Der, bum, der er en gris oppe i træet. Hvad laver du derop? Kom ned igen. Dø nu. Sådan der. Det er også fint, og så kan jeg lige gå og øve mig på at skyde. det her, der bevæger de sig ikke. Jeg håber ikke, de bevæger sig. De, de to andre står ret stille. Og det, det, tror jeg er lidt mere mig. Det der med, hvis de bare kan, kan, stå helt stille. Ikke flytte sig. Så kan jeg lige få lov til at... Ui, der er en mere der. Bum, så skyder vi lige ham. Sådan der. Ned med dig. Okay, jeg ved ikke, hvor mange der er til gengæld. Det <laughs> er kan godt blive mig, der kommer til at tåge rundt og lede efter gris de næste 12 timer. Her kan jeg ikke hoppe. Nej, okay. Jamen, det er også jorden. Det er selvfølgelig fint. Åh, der er en gris mere derovre. Han troede vist nok lige, at han kunne gemme sig om der. Det kan han ikke, men kan jeg skyde mere fra. Det kan jeg. Bum, ned med ham. Åh, kom her, min lille lyserøde ven. Står du og gemmer dig inde i huset? Har ah, du er godt kommet ned med dig, altså? Så er der en kiste. Er der noget at godt i? Ikke noget godt i. Jo. Åh, oh, helt op under loftet den her gang, var. De er godt nok dårligt indrettet, de her hus, synes jeg. Det er en lidt mærkelig farm, man har. Åh, <laughs> oh, der er en mere. Og der. I forhold til sådan, hvor stort og pænt der så ud udenfor. Nej, det tjener man mange penge på. Sådan der, 4.000, det er ikke rigtig godt det der. Tilbage, og så skal jeg hen. Nu skal vi købe. Skal vi se, jeg tror, jeg har råd til at købe den der nu. Den koster kun 1.000 kroner, tøj. Nu skal vi finde en shop. Bum. Godt. Hej med dig. Kan jeg købe den? når vi skal klikke her. Bum. Den er købt. Sådan. Så nu burde det have en ny gun. Der var også en anden ting herinde. Nu skal vi lige ind og kigge. Custom bullets. Det virker også ret cool. Nå, så kan jeg endda farven på dem. Okay, hvad farve skal vi skyde med? Mm. Mm. Jeg tror, vi skyder med rød. Det virker sådan lidt... Nej, okay, fint. Ja, dem skal man simpelthen have vundet. Okay, det er også, det er fint, det er godt Dem kan vi ikke køre os frem til, eller vælge Der skal vi simpelthen vinde Jamen, øh, det er fint, jeg har fået en ny gun Så jeg er klar til at vinde nu Ej, dø nu Gris, dø nu, nej, nej, nej Ikke igen, nej, stop Jeg kan ikke ramme den Ja, godt, det talte ikke lige det spil der Hvor er det svært det her Kan jeg ikke, Når jeg kan gå rundt Nej, jeg kan ikke gå meget rundt, okay Jeg kan gå lidt lille smule rundt Jeg kan lige, lige træde lidt til siderne her det er som om, at der er for langt hen til banen. Min skud, de når sagt alt for langt bagud. Jeg skal sådan set langt foran den Det skal jeg lige have vendt mig til. Prøv at se, den der gris, den gider ikke blive ramt. Hader det, når det sker. Det går også alt for hurtigt. Der er for mange gris. Og så skal de have for mange skud. Kan jeg ikke få opgraderet min rifle, så jeg bare kan have en, der siger pause som bare nakker dem på. Første skud. Nej, jeg går ind og sparer op til den der gun, som, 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 som er den allerdyreste, og så håber jeg på, den bare er rigtig god. Special features. Uuuuh. Et. 9, Når det er en kodelås. Ej, det er irriterende. Ej, det er rigtig irriterende. Okay, så måden vi får den her kode på, det har han lige fortalt mig her, og det er noget med, at når der, vi dræber nogle køer, åbenbart i det der spil, hvor vi skal skyde gris, og jeg har ikke set en eneste kode nu, så jeg ved, altså, det, det er sikkert noget med, at man skal spille i flere timer, før der overhovedet kommer en kode. Men hvis man så dræber dem, så får man sådan et nummer, og man skal bruge numrene, og så skal man spejlevende dem, og så skal man skrive dem ind. Men hvis der er, at man er en YouTuber, som han kender, så kan man få koden. Skal vi lige se, hvor ukendt jeg er? Ja. Ja, det er rigtig uheldigt. Sådan der. Så jeg klarede lige spillet et par gange mere, fordi jeg kom til at klikke mig ind igen og igen og igen. Så nu har jeg 27.000. Og jeg fandt ud af, at de her det her er jo nye våben, jeg kunne købe, ikke? Det er bare sådan en, det er bare sådan æstetisk. Det bare min, så mine bullets, de ser seje ud. Men det prøver vi blevet til at købe den. Så bum. Men heldigvis kan jeg gøre noget mere. Okay, jeg kommer simpelthen herud. Ja, det er fedt. Det er rigtig fedt. Jeg skulle lige ind og købe noget mere. Jeg er faktisk ikke færdig med at shoppe nok. Fordi herinde i shoppen, det jeg gjorde før med at gøre den automatisk, der kan man stadig gøre den bedre. Fordi man kan gøre den 20% hurtigere, hvis der er, jeg køber den igen. Og det gør vi. Ja, det er fedt. Og jeg vil selvfølgelig gerne lige opgradere den igen, hvis jeg kan det. For så bliver vi bare ved med at gøre den så hurtigt som overhovedet muligt Se, bum Gør vi den lige bedre igen Ej, hvor er det irriterende, at jeg rører hele tiden Jeg vil, vil gerne shoppe videre Nu må, må, de stoppe med det der Bum Gør vi den endnu hurtigere De her grise, de kommer til at få så meget test nu En gang til, tak øh, Og kan jeg blive ved En gang mere Nu tror jeg ikke, jeg har flere penge Vi prøver det igen Åh, man kan stadig blive ved Okay, nu koster den så 5.000 til gengæld, så jeg har, ikke, jeg har ikke råd til den nu. Men kan jeg komme ud af Det ja, jeg kunne komme ud fra, det er godt. Men det der, det tror jeg, vi skal blive ved med at gøre. Så nu kan jeg fornemme, Er ja, det jo godt være, at de grise, de gav mig tæsk før. Ej, hey, kan jeg stadig ikke købe nogle af dem her? Okay, jeg, kan jeg tage den grønne. Det er kun den grønne, jeg har. Fint, jamen så tager vi den grønne. <laughs> jeg ville også gerne have den røde. Det er også fint. Men sådan der, nu, nu får de tæsk. Nu har jeg en... Et våben, der er super hurtigt, nu skal jeg se her. Bum, jeg føler ikke det er meget hurtigere Er det bare mig der ikke føler det er meget hurtigere Altså det skulle være 100% hurtigere end før Så dobbelt så hurtigt Og okay, det kan godt være det er hurtigere Jeg kan se jeg nakker dem ret godt lige nu ikke? Ja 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 det er meget bedre det her Meget meget bedre ej, der er en ko, der er en ko, nej, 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 det er ikke koen Skyd den, skyd den, skyd, den. skyd den. Jeg tror, jeg fik den Sådan Så skulle der komme et uh, tal et eller andet sted Hvor er tallet? Eller bogstav, nej, det var et tal Hvor Nå, jeg fik ikke konen. Det kan godt være, at jeg ikke nærkede konen. Den bare døde. Den dræbte mig bare ikke. Men jeg fik nogle penge ud af det der. Jeg fik 300 dollars. Sådan. Okay, klik til start x wave. Det vil vi gerne. Nu er vi klar. Uh, okay. Så vi er nået til bane 2. Det er første gang, vi er det. Så den er bedre, den her sniper. Ellers er jeg blevet bedre i mellemtiden. Et eller andet der var hvert sket. Og nu skal vi se. Nu kommer vi også til bane 3. Og vi kommer til bane 4. Okay, vi skal måske lige tage det stille og roligt. Men vi prøver lige at nakke. Hvis der kommer en ko så nakker vi den altså lige. Fordi vi får sådan et øh, tal ud af det Som er super godt Skal vi se der er, ikke, et, der er ikke nogen af de her grise der er hurtigere end andre vel Det håber jeg ikke der Ja prøv at se det her det er meget bedre Nu fik jeg lige 300 dollars mere Der er en nem måde at blive ved med at tjene penge på Når der er lige så snart da vi har 5.500 Så kan vi opgradere mit våben igen Så nakker vi dem en gang til Prøv det er, det er fantastisk det her Og så får vi lige den der specielle ting Når der er vi en gang lige nakker alle køerne Prøv vi er, Jeg kan mærke at vi kommer til at være flyvende altså Kæmpe flyvende. De her grise, ikke? Det kan godt være, at de grinede lidt af mig til at starte med. Da der var, at de bare ræs hen til målstregen. Ræs hen til målstregen. Konstant hele tiden. Fik mig til at tabe level lidt. Men hvem griner nu? Hvem griner nu bare grise? Jeg tror jeg nok lige, det er mig, der griner nu. Bum. En gang til. Sådan der. Så er vi ved nummer... Hvad er det? ban 3, vi er på nu? 4? Jeg ved ikke at se, hvad vi, var, hvad vi var på. Men øh, Godt går det i hvert fald. Sådan der, level 6 er også klaret. Bum. Det er næsten lidt irriterende, at der er ikke er nogen lyd på de her skud her. Det måtte der gerne have været. Det havde været fancyt, hvis der lige var det. Sådan som så man ligesom havde sådan en... Det ville måske også være virkelig irriterende. Og især hvis man skød hurtigere end det her. Men det kunne også være meget fancy, ikke? Det er sådan en pu, lyd Jeg kunne til gengæld godt lige... Jeg tror lige snart, da vi taber det her, så prøver vi lige at gå ud og opgradere den. Og så prøver jeg bare lige at spille det der spil, så jeg får mange penge. Og så opgraderer jeg den bare til altså alt, hvad jeg kan. Bare sådan, så jeg kan se, hvor hurtigt den kan komme til at skyde. Hvis det er, jeg bare går fuld af mok på den. Fordi, altså, hvis det bare bliver sådan en øh, machine gunning, Som bare, man kan stå og holde totalt i bund. <laughs> det var ret cool. Så har de her grise i så slet ingen chance. Så vil jeg bare kunne, kunne stå og bare sådan skyde op og ned. Og sådan bare kunne skyde på alle rækkerne. Det bliver ret fedt. <laughs> det ville hygge mig ret meget over. Okay, det var også småt tæt på at være imod det der. Men det var sygt også klaret. Den fik jeg dog ikke særlig mange penge for. Det var ikke så godt. Det er måske fordi, jeg er lov til at ramme. Eller fordi det tog længere tid måske Det ved jeg ikke Jeg fik ikke så mange penge der var så er det åbenbart Der har stadig ikke været nogen køer De går og gemmer sig gør de Jeg ved ikke om man skal ramme alle køerne Altså man skulle have ramt den første ko Før det er, der kommer andre køer Det kan godt være man skulle have gjort det Det ved jeg ikke Oj, Nu skal vi lige passe på Ikke noget med at komme i mål gris I kan godt stoppe det Drop det Drop det I har ikke lyst Sådan der Og please der er den sidste Sådan der Phew Okay den fik jeg kun 300 for. Var det mindre end før? Nej, ah, det var mere end før, men det var mindre end den der. Okay, jeg forstår ikke helt, hvordan og hvordan det er, at man får penge i det her spil. Jeg bliver, jeg bliver, bare ved med at gøre, hvad jeg gør. Og så håbe på, at altså, jeg er stadig ikke dør. Det er i hvert bedre, end det, jeg startede med. Jeg er på level 10 nu, tror jeg. Eller 9. Jeg håber, at jeg er på level 10. Det lyder mere episk at sige. Jeg er på level 9. Det er uheldigt.

ej, det kommer at på Oj, oj, oj. Åh, oh, det er close, det er close, det er close, det er close Uuuh, jeg tabte på level 9 Jo <laughs> Okay, men så går jeg herhen Og så klarer jeg lige det her Og så opgraderer jeg lige min Min, øh, min, min, min her Min dejlige refle. Opgraderer den så meget, som jeg overhovedet kan Og lige så snart den er opgraderet så meget, som den overhovedet kan Så går vi ind og prøver igen Og så Jeg ved ikke, om der er et max level til det, men det går jeg ud fra Eller hvad så opgraderer jeg den til, jeg tænker Okay, de penge kommer jeg aldrig nogensinde til at tjene i mit liv. Så går vi ind og prøver igen, og så prøver vi lige at se, om vi kan komme til level 20. eller så er da ret cool, hvis vi ikke kunne det. Det ville jeg. Jeg ville blive glad menneske indvendigt, hvis, øh, hvis det kunne, kunne lade sig gøre. Så, grise. Så, nu tror jeg nok lige, der er hævn. Nu har jeg fået opgraderet min godden. til det, man maksimalt kan opgradere den til. Og jeg tror, det er plus 200% eller plus 180% eller noget af den stil. Og jeg har ovenikøbet været inde og købe nogle flere af de der random bullet farver, halløj. Så nu har jeg den rød. Så nu er vi færdig. Bum, jeg har alt hvad jeg kunne ønske mig. Bang, der er du derop. Mm. Altså det er ikke fordi den går sådan voldsomt meget hurtigt at gøre den det. Jeg ved ikke det er, om den går voldsomt hurtigt. Det er som om den skyder hurtigere derhen hen til gengæld. Det kan godt være at det er det, jeg tog fejl af. At det er sådan hvor hurtigt den kan skyde der hen af. For det, er ikke som om at der kommer mange flere skud vel. Men det kan godt være, at den skyder dem sådan hurtigere sted. Det synes jeg næsten, at den gør. Så jeg skal se ikke så langt foran, måske. Det ved jeg ikke. Det gik level 1 er ikke perfekt. Det er lidt af klaret. Jeg kan allerede mærke, at jeg kommer til level 20 nu her. Det bliver episk. Det bliver vildt. Det bliver crazy. Og jeg skal nok vinde. <laughs> Forhåbentlig. Og skal lige komme nogle af de der køer. Jeg har nemlig stadig ikke fået opgraderet alt, fordi den der hemmelige kode, halløj, den har jeg stadig ikke fået, fordi jeg ikke rigtig har, har nakket køerne. Jeg håber på, at der kommer nogle køer nu. Og så jeg lige når nakken. Jeg skal nok stadig skyde foran køerne, men ja, det skal nok gå. Jeg skal nok få dem, og så skal jeg nok vinde, og så skal jeg nok få den der kode, og så skrive alle mulige ting ind, og så skal jeg nok komme til level 20, som er min målsætning, og måske <laughs> vinde det hele. Og så de her grise får dem til at føle det. så dårligt med sig selv. Bum, level 5 er klaret. Hopper direkte videre til level 6. Jeg synes godt, ham mapmakeren her, han kunne have lavet et par ændringer til det her map, fordi det er ret cool, ikke? Og det er også ret cool, at der den her måde, man kan tjene penge på, og man kan opgradere sine våben og sådan noget. Men der mangler stadig et par små ting, før at det er sådan et virkelig, virkelig godt map. Jeg tror, den ene små ting, der mangler, det er noget musik. Eller en eller anden lyd til det her. Der kunne godt have været sådan noget, sådan rigtig sådan noget country musik, sådan noget. Jeeha! Med command blocks, halløj. Det kunne du godt have været, synes jeg, måske. Det ville være så, altså at det gør det meget mere episk. Og så hvis Ja, det ved jeg ikke. Men jeg skal have en eller anden mulighed for at kunne flytte mig rundt her eller noget. Eller hvis det sådan... Hvis det i stedet for var sådan en bane, hvor du bare de gik sådan hen over her, ikke? Hvis det så var sådan en, I ved, det er ligesom, har I spillet det at spille med bæverne, hvor man skal slå på dem med hammer? Hvis de sådan kommer op forskellige steder, sådan noget wagamole-agtigt noget. så kommer de sådan op, og så skal man skyde dem, og så skyde dem, og så skyde dem. Det tror jeg vil være, det vil også være ret sjovt. <laughs> Men det er stadig finere det her, og jeg skal nok stadig klare mad ved jeg komme til level 20. Jeg kommer så meget ikke til level 20. Men jeg skal Okay, over level 10, det er bare målsætning For jeg døde ved level 9 før Så alt over level 10, det er faktisk Ret godt, synes jeg Så har jeg lidt klaret grisene Så kan jeg godt skrive et brev til dem Hvor der er, jeg skriver Hey hov, mester gris tror vi nok lige, jeg har ja Og jeg tror vi nok lige, jeg er klar til at gå ind og ond mester el nu Ej, jeg håber stadig at jeg bare, bare jeg vinder over ham Så jeg har det næsten fint ved at tabe med grisene Bare, bare jeg, bare vinder over elden. Det er fint Det, det er målet Woohoo, klaret level 9 det er dog en lille smule trist, fordi der har ikke været en eneste ko endnu. Hvilket nok betyder, at de åbenbart er ret sjældne. <laughs> For jeg har klaret det 9, ikke engang en eneste ko. Det tyder ikke godt på, at jeg får den der specielle pris ned, halløj. Men prøv jeg. Det er også fint nok. Det skal nok gå. Åh, oh, der klarede vi nummer 10. Okay, så det er vi er allerede nået en del længere, end vi nåede sidst. Jeg tror, jeg døde på level 9 sidst. Og nu er vi altså klaret level 10. Okay, og nu glemte jeg lige at følge med på, hvor langt de var nået. Det er uheldigt. Hvad er det egentlig, der tæller op nede ved mine levels? Det forstår jeg ikke helt. Er det, hvor mange skud, jeg har brugt måske? Prøv lige. Nej, det er det ikke at Den står bare tæller op hele tiden. Hmm. Ingen idé om, hvad det går ud på. Det er sikkert et eller andet, han skal bruge til at spawne de forskellige gris måske. Eller tælle mine... Et eller andet. <laughs> det, det, det er sikkert vigtigt. Det, det skal jeg nok ikke mig over. Det er bedst. Så... Nej, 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 nej. Ram nu. Ram nu. Jeg synes det er ikke, det nu det var alt for tidligt. Jeg kom bare lige til at miste koncentrationen lige et par sekunder. Og så... Ej, de har fart på. Eller det har de ikke engang, men de er bare... Der er bare mange lige pludselig, synes jeg. Og den der Kom nu, lige til den sidste. Jeg skal lige have en pause. Nej, nej, nej. Jeg ja, har så er det. Okay, det er 12. Også klaret. Uh, stille og roligt på vej mod level 20. Okay, nu skal vi lige koncentration nu, fordi der er tydeligt mange flere grise, og de kommer meget hurtigere, end de gjorde før. Så det gælder om lige Lige at være op på tæerne Oj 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 okay den havde jeg ikke set Jeg havde ikke set ham der Please ned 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 huh. Oj, oh, jeg troede lige havde klaret levelet Og så var jeg sådan Okay jeg stod bare og kiggede rundt på mappet i bare et stykke tid Og så bang var der en deroppe Okay jeg fik ham heldigvis Level 13 Det var også uheldens levelet Ja Det var det lige ved galt Okay jeg skal virkelig holde fokus på hele, hele banen Men det er fordi når man kigger hernede i bunden Så kan man ikke se op i toppen Så skal man sådan kigge op Ja. Dårlig undskyldning, jeg ved det godt. Men på det er svært. Og hvis I ikke synes, det er svært, så kan I bare selv gå ind og prøve at spille det. <laughs> og så se, om I kan komme til level 20. Jeg tror på jer. Jeg tror bare, at planen det er, at man lige skal gå ind og opgradere sin rifle først. Så gå ind og spille de der spil, som jeg også lige spillede. Men man skal hen og skyde grise på den der farm der, der finde med laboranten. Og så kan man tjene en masse penge. Og så gå ind og opgradere jeres rifle alt hvad I kan med det her rapid fire. Og så går I hen og spiller bagefter. Og så kan I nok godt få en ret god high score. Men jeg har stadig ikke set den eneste ko. Jeg er så altså ved level 15 snart. 14 er jeg på nu, tror jeg. Og der er ikke nogen ko endnu. Så, så, så de, det der med at få den der specielle pris der, det kommer ikke til at ske. Det kan jeg ligesom godt fornemme. Det kommer simpelthen ikke til at ske. Men level 20, det burde være næsten realistisk, tror jeg. Det burde jeg godt kunne klare. Oj, oh, der er en ko, der er en ko, der er en ko. Ko, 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 jo. Okay, jeg står og sover lidt. I kan også se grisene, de fik altså lige det plads at løbe på her. Ja. Okay, det skal vi lige passe på med at gøre igen. Ej, den så jeg alt for sent, den der. Det var lidt ærgerligt. <laughs> altså, jeg var lige lidt i mine egne tanker. Jeg havde det stille og roligt. Men det er også fordi, det er ret sådan det der med at stå og skyde her. Fordi der ikke er nogen lyd, så man bliver... Man, altså, man, det, det, man er i hvert fald i søvn næsten. Fordi der ikke er, at det sker så meget. At, der, der jeg mangler virkelig sådan en country lyd, som bare går helt amok i baggrunden med noget musik. Og noget, og noget med noget JIA og eller og sådan noget. Selvom de skød nok ikke rigtig efter gris, men, Og de brugte heller ikke rigtig en ræffel. Men det er bare sådan, jeg føler, at det er det musik, der burde være. Så er der ikke nogen nede på den, nej. Okay, gudi. Okay, men jeg nærmer mig lige så langsomt, når 20. Og jeg tror godt, jeg kan nå det. Hvis da jeg ikke gør noget dumt, inden da og kommer til at skyde efter en ko igen. Som jeg så ikke rammer. Jo. Ej, nu er det altså begyndt at nå igen. Ej, jeg er til altså gengæld lige ved at være der. Jeg så spiller level 18 lige nu, ikke? Så der er kun den her, og så næste level tilbage, og så bang, så er vi på level 20. Så er målsætningen der. Så er det en fred. Nu skal vi bare lige holde tungen lige i munden her til det sidste. Oj, okay. Please, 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 please. Og jo mere jeg så kigger på de her grise, ikke, jo mere ligner de altså isbjørn. Jeg ved ikke hvorfor. Jeg ved ikke, så lang tid har jeg spillet det her spil nu at det, det ligner, at jeg står og skyder sådan nogle små isbjørn Når de bliver ramt af dem her, synes jeg Jeg ved ikke, om det var mig, der er. Jeg ved at blive sindssygt Nej, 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 nej Åh. Oh, Ej, hvor havde jeg ret indvendigt, hvis der Okay, level 19 Åh oh, Skal jeg lige, lige være klar Lige helt stiv i kroppen med at så spille det her Det tager så lang tid at komme til level, level 20 <laughs> det, det, er altså ikke små ting De bliver også længere og længere, dem her Og de spawner hurtigere og hurtigere Nu klarer vi bare lige det her level og så Bang. Så, så, så er jeg faktisk helt fint tilfreds Så kan jeg gå hjem glad For at klare Ej kron, kron, kron Jeg nåede ikke kron Okay fint, det er også fint Det er helt fint Det tror jeg ikke Det skal vi ikke lade os gå på af Nu skal vi bare lige klare den sidste her Og så være glade for at vi nåede, Der hvor vi nåede, Og har klaret vores mål Og kan gå hjem glade. Spise is måske Ej jo, har jeg stadig lyst til Der er stadig stjernevarmt i øjeblikket synes jeg Phew, det er så meget rart, man skal ikke beklage sig, fordi jeg elsker varme, men det er også... Altså, hvis der er varmt udenfor, så er der endnu varmere ind på mit værelse. Jeg ved ikke lige, hvordan det hænger sammen. Men jeg skal have købt en eller anden... Jeg har virkelig overvejet at investere i et aircondition. Det er ikke været, fordi vi boede i Danmark. Og det er lidt dumt at have aircondition til 10 dage om året. Så har jeg købt det. Jeg kunne have købt sådan en lille blæser, men den larmer bare, når det er, jeg sidder og recorder. Så det fungerer ikke. Det fungerer slet ikke. Selvom det ville faktisk være rart, hvis der var en eller anden form for baggrundsstøj til det her map det er virkelig kedeligt at sidde og spille, når der slet ikke er noget lyd. Der mangler man, der man en piu piu lyd eller en, en dejlig sang i baggrunden. Boom! Level 20 completed! Åh, oh, hvor er det dejligt! Øj, det er rart! Mm. Målsætning! In the house! Bang! Skal vi lige... Øh... Altså, jeg har næsten lyst til at bare lade mig dø nu, fordi det betyder intet nu. Nu er det bare, nu er det bare lol fra nu af. Nu er det bare at blære som med at en, en, fed high score. Men jeg er faktisk komplet ligeglad, for jeg nåede min indsætning, og jeg, eller, pff, min indsætning, jeg nåede min målsætning, og det er jeg super glad for. Jeg, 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 tror faktisk bare, nu, nu læner vi os tilbage, nu ser vi hvad der sker. Nu, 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 lader vi bare, nu lader vi den bare gå i mål. Så holder vi bare en fest over, at jeg har klaret mit. Og så må jeg jo eventuelt skyde den videre til jer. Hvad er det maksimale, I kan op på? Jeg kunne godt have noget videre end 20. Jeg kunne nok ikke have noget meget videre end 20. Men jeg kunne nok godt have været noget videre end 20. Jeg nåede til nummer 21 her. Lå jeg mig ligesom falde af på. Hvis I har lyst til at slå den, kan I jo gå ned i beskrivelsen. download er noget Se hvad der ikke kan komme op på. Og ting og sager. Eventuelt hvis der ikke kan finde ud af den der seje kode og finde ud af hvad det er. Så må jeg også gerne skrive, hvad, hvad, man kan få af specielle våben. Eller hvad, jeg, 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 nåede ikke engang at se, jeg kan ikke huske hvad det var jeg læste derinde. Jeg kan ikke engang huske hvad det var. <laughs> det, var et eller andet specielt noget. Det er special features. Det var sådan et eller andet. Så en eller anden speciel Hallo Feature Ja yeah. <laughs> hvis, hvis I ved hvad det er Finder ud af hvad det er gode nok til at skyde køerne Jamen så kunne det også være eh, Sikkert også være ret fedt at lege med Hvad så det skal jeg fange tak for at sidde og se på denne video Smid mig gerne like hvis I kunne lide den Kom meget gerne med forslag til andre maps jeg kunne spille Og så må I have det rigtig godt Indtil så kan vi ses